Det er lige en lille hilsen her fra Ghana af, hvor vi er så heldige at være frivillige i et par måneder. Og vi er kommet for at hjælpe på Father's Home og på Faith Schools, som tilhører og som har rigtig mange af børnehjemsbørnene i skole om dagen. Så her er vi cirka 3 dage om ugen, og det er den skole, man kan se lige her bag os. Yes, så her på skolen, der som sagt, at vi har cirka 3 dage i ugen, hvor Eileen hun er nede i de små børnehaveklasserne. Så det er fra 2 til 4-5 år. Ja. Og så er jeg oppe i de ældre klasser, og jeg hjælper til med undervisningen. I dag har jeg undervist i matematik for de 2 ældste klasser, som er 11-12 år gamle. Yes. Og så når vi ikke er på skolen, ja, der er nogle små børn lige her foran os. Når vi ikke er på skolen, så tager vi hen til Father's Home. Vi har ikke været der endnu, fordi jeg blev syg desværre. Men der tager vi hen på fredag, eller ja, når jeg ser videoen her, så har vi været der. Det glæder vi os utrolig meget til. Ja, så bor vi sammen med 4 unge mennesker, som alle sammen er vokset op på Father's Home som børnehjemsbørn, og nu er mellem 20 og 25. Og de køber ind til os, laver mad til os og hjælper os rundt omkring. Og vi føler os så godt taget imod, og de er altid klar til at hjælpe, når der er noget, vi ikke forstår. Yes. Generelt er det virkelig gæstfrie, så virkelig gør det imod os. Der er en smule varmt her, men ellers så er det virkelig et smukt sted at være, det er et fedt sted at være. Det er, vi er utrolig glade for det. Lige nu har de alle sammen fri, så børnene de går rundt og leger over hele på skolen. Det er meget hyggeligt. Ja, så vi glæder os til at opleve meget mere, og vi håber, I har det rigtig godt hjemme i Danmark. Yes.